VLR præsenterer De Dovne Hunde. Det er De Dovne Hunde. Det er Glamsbjergs nye ejendomsmægler, Alf Jørgensen fra TDC-mælerne. Jamen, tillykke med det nye job, Alf. Hvordan er du kommet fra start? Det er gået over al forventning. Jeg har lige solgt en Liebherr-villa i Glamsbjerg med udsigt til Søholm Sø. Fik 5,7 millioner kroner for den. Sådan, Alf. Det kan man da kalde en perfekt start. Korrekt. Bortset fra, at villaen aldrig har været sat til salg. Så de tidligere ejere blev lidt sure, da de kom hjem. Nå, men så måtte handlen vel gå tilbage. Nej, en aftale er en aftale, og det ved de også godt. Nu skal de genhuses, og det er derfor, jeg ringer til dig. Kan du have dem boende et par måneder, lige indtil de finder noget andet? Altså, jeg bor i en lejlighed på kun 60 kvadratmeter, så det er nok... Det er bare pragtfuldt. Det er lige sådan noget, vi lærer efter. Tak for hjælpen. Det bliver de meget glade for at høre. De kigger forbi i aften og spiser med. Men jeg har ikke mulighed for... Det drejer sig om et ældre ægtepar og deres 3 livlige hunde. Manden, ham skal du glæde dig til at møde. Har lige af analklø i ekstrem grad, så han kan virkelig pirle en gang imellem. Men det gode er, at han gerne vil snakke om det. Så det er dem, der du altid kan tage op i tilfælde af, at der opstår en pinlig tavshed. Ja, jeg tror nu egentlig hellere, jeg vil tale om dit job som ejendomsmægler, Alf. Har du ellers fået solgt nogle hus? Nej, det har jeg ikke. Men jeg har fået solgt en gammel husbåd med motor til 26.000 kroner. Den her garantiste, men det er lige meget. Hvorfor hedder den lige Garantisted? Det er der ikke nogen, der ved med sikkerhed. En teori er, at den lammer en hel del. Andre mener, det er fordi Garantiste trænger til en kærlig hånd. Mens andre igen hælder til den teori, at det er fordi, der er en døjer med svamp i skroget. Og det gør den rigtige Garantisted også? Det kan jeg desværre ikke svare dig på. Der kender du åbenbart Garantiste bedre end jeg gør. Men det er lige meget. Kan du have en fortsat god dag? Og det var ejendomsmægler Alf Jørgensen fra LOC-mælerne i Glamsbjerg. Ja, hej. De Dovne Hunde på VLR. Vi ligger i din sofa, når du ikke er hjemme.